Endnu en ny morgen. Endnu en dag med tomhed skal fyldes ud. Det har stået på i lang tid nu. Jeg ved ikke, hvor folk er. Jeg ved ikke, hvorfor jeg stadig er her. Selvfølgelig savner jeg min familie og venner. Efter en uge bliver det kedeligt, specielt når man er alene. Nogle gange går jeg bare rundt i flere dage. Jeg prøver sådan nogle hobbyer, for ligesom at skabe lidt sjov, men det bliver altid kedeligt. Jeg ved ikke, hvordan jeg endte her. Jeg ved ikke, hvordan det skete. Jeg var nu bare alene en dag. Alle var bare væk. Det her er dag nummer 93, jeg er væk. Dagene går bare med at gå rundt og tænke. Jeg prøver at få det bedste ud af det, men nogle gange så mister man modet. Det var ikke meningen, at det skulle ende sådan her. Eller, jeg troede ikke, det skulle ende sådan her. Spørgsmålet er, om det her nogensinde tror at ende. Intet er det samme uden andre mennesker. Lidt alenetid er godt. Men for meget kan være katastrofalt. Nogle dage har man fået lidt energi tilbage. Andre dage har man bare lyst til at ende det hele. Jeg tænker meget på skabet. Men jeg vil ikke åbne det. Måske tør jeg ikke. Jeg prøver at glemme skabet. Men det kan jeg alligevel ikke. Man tænker på de samme ting ud. Man tænker på de samme ting dagen. Nogle gange tror jeg, at min ven er den eneste, der kan holde mig i live. Nogle gange tror jeg, at min ven er den eneste, der har... Nogle gange tror jeg, at min ven... Nogle gange tror jeg, at min ven er det eneste, der egentlig holder mig i live. Det er sjovt, hvordan sådan en lille ting kan have så stor betydning. Min Lego-ven minder mig om de gode gamle dage, da alting var normalt. Nu ved jeg ikke, hvad jeg skal tro. Jeg har tænkt over det. Hvis jeg mister min ven, vil jeg åbne skabet. Min nysgerrighed kan ikke klare det mere. Jeg bliver nødt til det. Alting er tabt. Jeg må prøve noget nyt. Der er kun én vej tilbage.